Hej alle sammen og velkommen tilbage til Minecraft. Det her, det sker. Det her, det går ned. Prøv lige at se, hvor hurtigt det går ned her. Eller det går faktisk op. I dag, der prøver vi lige noget lidt nyt. I dag, der er jeg faktisk helt herop i venstre hjørne. Det er lidt underligt, fordi normalt er jeg hernede. Men jeg føler bare, at i dag, der skal der ske forandringer i mit liv. Så de store forandringer, de er op i venstre hjørne. Hvis det ikke er tilfredsstillende nok, så er jeg godt nok en ond lille mide. Minecraft, det er altid et spændende spil, for jeg ved aldrig, hvad det er, jeg skal. Og jeg begynder altid at kigge Instagram, selvom jeg ikke må. Men igen, ej. Hvorfor skulle jeg gide at fikse det, hvis jeg ikke engang har en rive her? Du irriterer mig. Jeg ved aldrig, hvad det er, man skal i Minecraft. Jeg begynder altid at filme, og så lige pludselig finder jeg bare sådan ud af det. Så det er også derfor, jeg bare lige begynder at hakke sukkerrør. I don't know what to do with my life. Nå, vi kan også lige hakke den her mark, og så kan jeg lige begynde at overveje, hvad det er, jeg skal. Noget, jeg altid har drømt om. Så nu er jeg allerede begyndt at overveje, hvad jeg skal. Jeg har allerede en idé om, hvad vi skal lave i den her episode, faktisk. Noget, jeg altid har drømt om, det er at flyve rundt i Nether. Fordi at der er faktisk nogle ting, man kan finde i Nether, som jeg aldrig nogensinde har fundet før. Men Morten, hvad er det? Ja, det forstår jeg da godt, hvorfor du er i tvivl om, når jeg ikke siger det. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved bare, der er ting, som man kan finde, som jeg aldrig nogensinde har fundet. Og det er nogle helt nye biomes. Det er nogle helt nye opdateringer og bla bla. Jeg har i hvert fald aldrig nogensinde fundet det før. Jeg ved ikke, hvad det er, og jeg ved ikke, hvad man kan. Jeg tænker i hvert fald bare, at hallo. Vi har en elytra nu. Vi kan flyve rundt overalt. Vi kan gøre, hvad vi vil i det her spil. Når jeg har en elytra, så kan man lige så godt kalde mig for Minecraft-kongen. Der er ikke nogen, der rører en mand med en elytra. Det er der bare ikke, for jeg flyver rundt. Man føler, man er uovervindelig, selvom man ikke er. Så jeg skal i hvert fald ud og udnytte mine magiske kræfter med, at jeg kan flyve. Men inden jeg tager ud og flyver rundt forvirret, uden at vide, hvad jeg laver i mit liv, så skal jeg lige hurtigt lave nogle brød. Okay, nu har vi 28 brød, whatever. Hvorfor er der alt muligt grimt træ der? Det gider jeg da ikke lige at have. Hvorfor skal der være grimt træ her? What the hell is going on here? Why is so much tree here? Give happen. Vi bliver nødt til at skaffe en ny elytra, fordi at når man tager en nether, ikke, så sker der ting og sager. Og det er aldrig helt sikkert, at man kommer i live tilbage. Og jeg plejer som regel ikke at komme i live tilbage. Jeg synes, vi skal være lidt kloge her og hente en ny elytra. Det er godt nok irriterende, at vi skal det. I know, honey. Men ved du hvad, sådan er det bare lige nu. Det er ligesom de her seeds. Deres skæbne, det er også bare endt i lavaen. Det har faktisk ingenting med noget at gøre. Men jeg gider bare ikke have det. Ligesom det her jord. Og det vil jeg gerne have på mig. Fordi man ved aldrig, man skal bruge jord til noget. Hvis vi ikke skaffer en ny elytra, og vi dør i Nether. Altså, så har vi ingen elytra. Der er ikke nogen af os, der gider at se mig uden en elytra. Altså, så er det en konge uden sin krone, kan man sige. Nu dræber vi lige dem der, fordi at, prøv at se, så liver vi lige den her op en gang her. Se. Liv. Når jeg er mending på elytraen, så liver den op, når jeg får XP. Altså, det er Minecraft, så det ved det. Men er der ikke nogen? Jo, der er lige nogle gunpowder der. Måske der også er nogle gunpowders hernede. Lad os lige teste en gang og se, om der er det. Fordi så kan vi lave nogle raketter, og så kan vi flyve afsted og flyve hen og finde en ny elytra. Der er ikke nogen irriterende. Kan I ikke lige komme med nogle dejlige gunpowder, tak? Tak. Det går hurtigt, når jeg har styr på mit shit. Så det vi gør nu, det er, at vi tager til Ender og skaffer en ny elytra. Det tænker jeg, det er nok det mest smarte, vi kan gøre lige nu. Og jeg har Ender et eller andet sted her henad. Hvor er det nu, vi har Ender henne? Er det her? Nej, det er ikke her. Er det? Hvor er det? Det her. Godt. Ej. Jeg følte ellers, at jeg lavede en rimelig professionel landing. Men hvis Minecraft bare overhovedet ikke gider at tilbede mig som den konge, jeg er, så kan det vel bare også bare være sådan, det er. Ej, jeg savner allerede min elytra. Se, jeg dør jo, når jeg ikke har min elytra. Nu bliver det sikkert nat, og så kommer der zombie, og jeg har ikke noget skjold eller noget svær, så jeg dør bare nu. This is my destiny. I'm going to die here. Oh my god, jeg hørte en nedkop nu. Jeg vil gerne have mine ting nu. Prøv at se, det er dejligt, jeg har en bro der. Okay, lad nu være med at dø, Morten. Nu tager vi os lige sammen. Jeg har alle mine lækre ting. Nej, tænk hvis der kom en creeper og sprang alle mine ting nu. Tænk hvis jeg løb hen til mine ting, og så i det, at jeg løb hen til mine ting, så kom der en creeper og sprang alle mine ting. Det er lige til sådan en gyselig kortfilm, Minecraft kortfilm. Nå, nu fik jeg lige alle mine ting her. Hvor er alle mine andre ting? Hvorfor ligger I alle mulige mærkelige steder? Så nu bare kom med jer. Inden jeg overhovedet er taget i Ender, så dør jeg bare allerede. Nu tager vi ned i Ender, og forhåbentlig så får vi skaffet en ny elytra. Så vi kan fjolle flyve rundt i Nether. Okay, vi hopper bare ned. Vi skynder os hoppe ned. Er I klar? Okay, vi kan, vi vil, vi gør det. Så nu tager vi op i den der. Hvordan gør vi det? Jeg har selvfølgelig ikke taget nogen trapdoor med. Okay, jamen så kan vi allerede hoppe tilbage her. Oh my god. Jeg skal selvfølgelig have noget træ med, så jeg kan overleve. Og en trapdoor. Don't stop believing. Jeg hører nogle zombier, og jeg kan ikke lide det.
Se, den dræber vi lige. I'm so good at this. Au! Nu gør vi det. Hvis jeg bare kigger op og ser dem der i øjnene, så er jeg screwed. Så kan vi lige så godt kalde den her episode for goodbye, my lover. You have been the one. Tænk, hvis jeg falder ned her. Jeg tror lige at tage mine vinger på. Goodbye. Det er derfor, at jeg... Det er derfor, der ikke... Det er derfor, at det her spil, det nøjeren. Oh my god, der er en trapdoor. Jeg har lige hoppet hele vejen. Man skal også synes, det er dejligt. Det er det også. Det her, det er mine koordinater. Nu gør vi det. Nu gør vi det. Det her, det er mine koordinater. Hvis jeg var en light trap, hvor ville jeg så gemme mig henne? Jeg ville gemme mig cirka... Den her vej. Ud og finde det. A light trap. Jeg leger bare med liv og død lige nu. Ret nøjeren. Tænk, hvis jeg ikke har flere gunpowder, og så er jeg bare sådan... Det er faktisk lige noget, jeg skal passe lidt på. Wow, prøv at se, vi flyver bare herude i mørket. Er det en by, jeg fik lige øje på derhen? Nej, det var bare et træ. Vi skal den her vej. Nej, vi skal den her vej. Vi skal den her vej. Vi har brugt cirka 10 fyrværkeri nu, så jeg skal lige... Jeg må ikke bruge mere end 30. Der er et eller andet lysrødt der. What? What is that? Det tror jeg lige, vi tager koordinaterne på, hvis jeg kan. Sådan der. Wow, der er mange endermænd her. What? Hvad sker der? De har en hel enderman party der. Nu synes jeg godt nok også. Hørte I det? Jeg hørte et eller andet. Er det dem, der man skal hen til for at komme hjem igen? Kom nu med en by, goddammit. Jeg vidste, jeg skulle have taget mere gunpowder med mig. Nu har vi kun 45 tilbage. Åh nej, jeg kommer til at dø her. Jeg kan bare mærke, at det her, det bliver min ende. Hvis vi ikke snart finder en enderby med Elytra, så kan I lige så godt bare sådan stoppe. Det er jo en kæmpe ø, det der. Der burde der være plads til en lille by. Ja, det duer jo heller ikke, at jeg aldrig nogensinde kan komme hjem igen, fordi jeg ikke har nok af de her med. Hvad sker der for, der ingen byer er her? Okay, jeg har i hvert fald fundet flere af de her tænkelige tinger. Altså, det er lidt dumt det her, fordi jeg tør næsten ikke at bruge flere af de her. Og jeg har kun én gunpowder her. Jeg har ikke fundet nogen endby. Livet er stadig... Vent lige, what? Er der en endby derhen? Hvad sker der lige her? Okay, jamen så skal det hele nok gå. Okay, hvorfor ligner det her en endby uden Elytra? Der er ikke nogen Elytra nogen steder her. Hallo? Vi dræber lige dem der. Dø. Troede du rigtigt lige, du kunne komme her og smadre mig? Nå, men er der så ikke i det mindste noget lækkert loot? Altså, er der overhovedet noget dejligt? Wow, der er mange der. Hvad sker der? Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Oh nej, hvad sker der herinde? Hvad er det her? Hvad er det her for noget? What the fuck is this happening here? Oh my god. Oh my. Oh my god. Oh my god. Jeg tror lige, vi hopper op på taget her. Det vi lige gør, det er, at vi lige tager det her, for jeg ved ikke, hvad det er. Og det ser sejt ud. Rot, det ser bare sejt ud. Det skal vi have. Nu flyver vi lige langt, langt væk. Jeg var lidt nøjende over, hvis jeg ikke havde taget min Elytra på der. Jeg vil gerne lige finde de der lys ting igen, fordi jeg vil faktisk gerne hjem. Jeg har lidt en nedtur over, at vi ikke har fundet nogen by. Okay, der er en by der. Der er Elytra. Oh my god. Det hele skal nok gå. Nej. Ikke igen. Ikke igen. Ikke igen. Er det jer hernede? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du? Vi tænkte, at det faktisk lykkedes os at gøre noget i Minecraft. Og få en ny Elytra. Bang! Yes! Og alt muligt lækkert. Alt muligt mega lækkert. Og nu fik vi bare det her virkelig gode svær. Og en mega masse iron. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Det kan man altid få. Hvad der herinde? Det tror jeg da helt klart, vi skal have på. Okay, nu skal vi bare langt, langt væk fra det her sted. Fordi det kan jeg ikke lide. Okay, der er vist også noget lækkert her. Okay, det er også dejligt. Okay, vi tager også lige den der billedramme, også bare fordi jeg ikke ved, hvordan man laver dem. Der var også mange af jer, der har skrevet til mig, at jeg skulle tage den her drage, halløj, her. Så det gør vi altså også lige. Nå, den fik vi så ikke. Lad os bare tage nogle flere af de her fede ting her. Okay, ej, vi skal nok lige flyve ned efter den. Vi flyver ned efter den. Slap nu af. Et eller andet sted her. Den landte her et eller andet sted. Prøv lige, overvej lige, hvor vellykket det her afsnit er. Kan man tage det her på hovedet? Hvad vil I? Vi skal finde hjem nu på en eller anden måde, og jeg var selvfølgelig så volddum at tage mine koordinater, imens at mit store fede ansigt det var over koordinaterne. Det havde jeg ikke lige tænkt på, fordi nu skal vi eddermame lige finde sådan en af de der lyskilder, halløj. Jeg tror, hvis det er dem, der gør, at man kommer hjem, og hvis det ikke er, så er vi screwed. Heldigvis så var der nogen i nærheden, og uheldigvis ved jeg ikke, hvor de er. Så vi skal bare finde de der return-portaler der. Burde det ikke være særlig svært at finde, når der er sådan en kæmpe lysshow, der bare lys... Der, okay. Fundet. Se, jeg er god til Minecraft. Oh my god. Prøv lige at se. Nå, okay. Så, nu lander vi lige. Au, nu håber jeg eddermame ikke, at vi ender et eller andet underligt mærkeligt sted.
Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg satte jord rundt om. Heldigvis har jeg min trapdoor. Jeg skal lige æde noget brød. Jeg står klar med noget fyrværkeri, hvis vi skulle være så uheldige at bare flyve mega langt ned. Godt. Er I klar? Okay. Nå. Yeah! Oh yeah! Vi klarede det! Vi klarede noget! Vi klarede noget i Minecraft! Tænk, at vi klarede noget uden at dø. Det er helt nyt på den her kanal. Aldrig nogensinde set før. Godt, lad os få den her Elytra smidt i den her kiste her. Der. Og den her shulker noget, for jeg ved ikke, hvad det er. Oh my god, og den her drage halløj, den kan vi lige... Kan vi ikke sætte den et eller andet sjovt sted? Måske den skal hænge derop. Når folk lige kommer ind her, så bliver det sådan helt... Okay, Morten, han er ikke sådan en til at spørge med, vel? Han er sådan en, der ikke er noob. Han er sådan en, der virkelig er professionel og har givet den gas i enden, der ikke? Og mega flækket den der drage og flækket alle de der mærkelige ting, der skød de der mærkelige ting efter mig. Og jeg bare fik fat i den der Elytra. Men hvad de ikke ved er, at jeg har to Elytra, fordi at jeg er bare dobbelt professionel mega god. Dobbelt professionel mega god! Jeg er fuldstændig styr på mit shit. Nu kan vi langt om længe endelig gøre det, som jeg vil i det hele den her episode. Vi tager lige den der dagen. Nej, det gør vi ikke. Vi tager den igen. Ved I hvad vi skal have derinde? Vi skal have den her mærkelige pæl. Jeg ved ikke hvad de gør. Hvis der er nogen af jer der ved hvad de her de gør, så skriv lige. De er meget nice, synes jeg, men jeg... I don't know. Det er lidt dejligt, da den klemter. Okay, nu skal vi egentlig bare ned, og jeg kunne godt tænke mig at prøve at finde nogle af de der nye biomes. Men inden vi lige helt gør det, så skal jeg lige have skaffet nogle flere gunpowders. Jeg føler faktisk jeg er blevet ret god til at skyde. Det var nøjeren det der. Gå nu væk. Godt, er der nogle flere irriterende creepers derinde? Huh? What you gonna do? Se, hvor hurtigt vi allerede fik skaffet en masse gunpowder, vi er allerede klar til at komme i. Neder! Nej, det er vi faktisk ikke, for vi har kun 45. Jeg vil gerne have lidt flere. Hallo, hallo, hallo. Det skete bare ikke. Alt mit... Det er bare ikke okay, det der. Hvad gør jeg for at redde det her? Oh my god. Det er så irriterende, som noget kan være, det der. Jeg magter ikke fikse det. Den har smadret alt, hvad jeg ejede, den der. Magter jeg bare ikke at fikse det der. Vi har andre meget mere spændende ting at tage os til, end at skal til at smadre. Okay, der er lige en creeper der. Den kan vi godt lige nakke. Altså, den virker jo stadigvæk. Nu kommer de bare ikke ned i kisten mere. Det er bare en luksusting, jeg går glip af, at de ryger ned i kisten. Ikke? Jeg burde faktisk lave en landingsbane, men det går jo egentlig fint nok med at lande. Nu skal vi i nedder, og jeg ved ikke, hvad vi skal i nedder. Det er bare noget, jeg altid har drømt om. Nu skal vi rundt og flyve i nedder. Fjol rundt og flyve. Det er sygt underligt, vi gør det her. Tager jeg lige mine koordinater. Den her gang, jeg gør, der fjerner jeg lige mit kæmpe ansigt. Det er koordinaterne, Morten. Tak, Morten. Ja, det var nøjeren at flyve i ender, ikke? Men forestil jer at flyve i nedder. Jeg ved slet ikke, hvor vi skal flyve hen. Den her vej. Woohoo! Vi flyver i nedder! Haha! Bro, det er virkelig nøjeren, det her. Så jeg har allerede fundet et slot. Prøv at se, hvor... Men det, jeg gider faktisk ikke derind, fordi det er voldnøjeren, de der slotte der, de er nøjeren. Hvor finder man sådan der biomes? Det er sådan et, vi skal finde. Wow! Det er da mega hyggeligt at flyve her. Wow! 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 Okay, okay. Nu begynder det at blive lidt nøjeren. Slap lige af, mester. Det der, okay, så det er det, jeg mener med, at det er voldnøjeren at flyve her. Lad nu være. Lad være. Nu dræber jeg den lige. Okay. Det er faktisk ret nøjeren, jeg gør det her. Ved du hvad, jeg fjerner lige mit kæmpe ansigt her. Jeg tror, at hvis det er en god idé, jeg flyver rundt med nogle koordinater her, hvis jeg nu skulle dø, hvilket der er rimelig stor chance for. Jeg vil finde et mærkeligt biome. Jeg skal også lige huske, at jeg skal gemme nogle... Wow, hvor mange slotte er der lige her? Det kan da ikke være nye... Altså, er det nye slotte, jeg hele tiden finder? Wow! Wow! Okay, prøv lige bare lige at fyre afsted med lava i hovedet på mig. Måske findes der ikke nogen mærkelige biome, som jeg tror, der gør. Det er også bare nøgen at flyve her, fordi lige pludselig så kommer der bare sådan en lava nogen ned i hovedet på en. Lige pludselig så kommer der bare sådan en lava nogen. Helt random op fra himlen. Den her vej. Det kan godt være, det er bare mig, og der er ikke... der er ikke kommet nogen nye biomes. Og det er bare sådan noget, jeg tror, der er. Bare nøgen, jeg flyver bare her, og der er bare... Jeg føler mere, at jeg bare sådan leger med mit liv lige nu. Jeg vil lige have en pause, føler jeg. Synd, at jeg egentlig overhovedet ikke får tjekket nogen af de her slotte her. Altså, der plejer jo nogle gange at ligge noget lækkert loot. Der gemmer sig også typisk nogle mærkelige monstre. Jeg håber, vi... se! Der er de der mærkelige... Jeg gider ikke være på de her slotte. Jeg kunne faktisk bedre lide at flyve over lava. Jeg tror, jeg gerne vil... Jeg vil faktisk gerne ud igen. Jeg vil gerne ud. Se, jeg kan bare mærke lige om lidt, så kommer der bare et eller andet. Helt sådan slenderagtigt, det her.
Jeg føler, at det er for risky, at jeg bare sådan leger rundt i mit liv for at finde noget, jeg ikke ved, hvad er. Og som sikkert ikke engang er der. Jeg tror, at det er en god idé, at jeg bare hopper hjem igen, egentlig. Lige om lidt, der kommer der bare sådan klat lava og bare lander ud over det hele på mig. Har jeg bare gravet mig helt op i toppen nu? Hvordan kommer jeg ned? Jeg vil hjem! Okay, jeg kan høre en masse monstre deroppe. Jeg skal ikke deroppe i hvert fald. Okay, det er selvfølgelig spawneren, jeg bare lige totalt landet ved her. Hej venner! Jamen, I kan bare slet ikke røre mig her, fordi der er sådan et hegn for jer. Jeg har måske fundet et spot, hvor jeg kan komme ned her. Jeg vil virkelig gerne væk. Der er virkelig mange lyde! Okay, jeg fik lige et chok over en enkelt lille gris. Okay. Not this guy! Not this guy! Not this guy! Han er virkelig nøjeren, ham der. Prøv at se. Så snart han rører mig, ikke? Så dør jeg bare. Kan jeg ikke bare lige få lov til at sætte nogle blokke her? Sådan her. Flyt der, gris! Der er virkelig mange nøjeren lyde her. Hvad sker der? Altså, jeg skal bare væk. Er du trapped, lille ven? Okay, rolig. Vi skal hjem igen, og jeg ved ikke, hvordan vi nogensinde kommer hjem herfra. Men det må vi lige finde ud af. Så vi skal hjem, og det er faktisk ikke den her vej. Wow. Det er svært at holde øje med koordinater, samtidig med, at jeg skal gøre alt muligt. Okay, jeg bliver lige nødt til at have et overblik. Jeg har kun 22 gunpowder tilbage nu. Har jeg ikke været her nogen steder før? Wow, slap nu lige. Au. Det var volddumt det her. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg skal aldrig nogensinde flyve i nether. Aldrig nogensinde mere. Det var det dummeste, jeg nogensinde har gjort det der. Det gav heller ingen mening, og jeg fik ingenting ud af det udover. Nej, jeg fik ingenting ud af det. 80 blokke hjemmefra. Vi skal nok klare det. Okay, hvor er vi? Jeg ved faktisk ikke, hvor det er. Måske det derhen. Vi er der lige om lidt. Slap nu af, folkens. Vi skal nok klare det. Wow! Er det ikke portalen, jeg kan se deroppe? Eller er det bare en meget høj enderman med meget høje ben? Nej, det er portalen. Det har været en ret vellykket episode, det her. Altså, det er virkelig ikke normalt på den her kanal, at det plejer at være så vellykket. Okay, hvad sker der lige for det der? What are you doing here? Hvad laver du i mit hjem, gris? Vi bliver nødt til at bo dig derinde. Gå derind med dig. Du er en souvenir. Ikke? Og du skal hedde Bent. Så ved jeg altid, hvad der venter mig, når jeg kommer op her, og inden jeg skal ind i nede. Og så kan jeg lige blive reminded om, at der er sådan nogle grimme grise som dig derinde. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Det var en lidt underlig episode der, fordi jeg fandt jo faktisk slet ikke det, jeg ville finde. Husk at abonnere, det er gratis. Nemt og lækkert. Vi ses i den næste video. Husk at der er link i beskrivelsen til mit merch. Ha' det godt. Hej.